Hej. Skal vi se noget hurtigt? Godt. Undskyld, det er fordi, jeg har nemlig ikke Bandicam eller Fraps på min. Så vi kan lige gå ind på 1,4,5 join day. Men jeg er inde på Gustav Halbergs bror, fordi jeg gider ikke til at gå ind på min bror. Og jeg er mega dårlig lige her. Jeg har død en hel masse gange. Og jeg har kun fået en træknap, desværre. Jeg har så diamond tøj. Prøv lige at vente, prøv lige at gå derind. Og så alt det jeg har. Har ikke bare meget. Jeg skal bygge et hus. Vil du gerne så bygge det for mig, Magnus? Har der en, jeg ikke kan sætte til hej. Han skal HJ. Lort, han lort. Undskyld med det der, hvis I dør, så bliver det så. Det er ikke mig, der er admin på serveren. Det er det, hvis jeg dør. Har du ikke noget mad, Magnus? Prøv lige at tjekke det. No. Vi kan lige gå ind på en anden server. Ja, slåsseserveren. Det hedder altså Eurocraft. Okay, så Eurocraft. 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 Yes! Vi blev ham med Enderperlen. Det hedder så Spy, men altså. Kast den. Okay. Langt væk. Det kommer ikke så langt. Du er lav. På grund af, at jeg gjorde noget, der ikke var med vilje. Hvad sker der? Det er bare læg. Okay, nu lægger jeg. Vi hader læg. Undskyld. Inden kommer fri. Undskyld, det der. Kigger lige undskyld for armen. Hvilken holder du, Magnus? Blå. Godt. Jeg skal bare lige have dræbt en hel masse røde. Hjælp! Undskyld, men altså i morgen skal jeg hjem. Og så Nej, ikke i morgen. Jo, i morgen. Nej, jeg skal til fodbold. Men ikke i dag, du skulle være til fodbold. Nej, det er i morgen. Men altså, så jeg er nødt til at nogle gange lave Benny og Bjarne alene. Ja. Og nogle gange kommer mine venner med. Ja, nogle gange så kommer Daniel med, eller Jakob, eller sådan nogen. De må gerne komme med. Jeg tror ikke, de ved, hvem Jakob eller Daniel er. Den ene, det er min fætter, og den anden, det er min ven. Jamen, Magnus, alle dine venner må gerne komme med i Bjarnes historie. Det hedder Benny og Bjarne. Ja! I det her stemme, jeg nogle gange bruger. Kan jeg huske den der reklame med Benny og Bjarne? Nej, den der reklame med Boss. Univers! Det var bare mig, der sagde det. Undskyld, at jeg sagde det. Jeg kommer til. Ej, det lægger for meget, og alt for mange inde. Det er derfor, det lægger. Så går vi ind på en single map. Glædelig jul. Har der meget af. Den er mega god. Som en trussevåg. Er du kreativ? Ja. Så gider jeg ikke dig. Jo, Magnus, jeg er mega god. Men det er jo... Jeg har en kat. Hvor er den? Inde i mit hus, det er godt. Den hedder Kitty. Nej, den er her ikke, Magnus. Prøv lige at gå over i labyrinten, Magnus. Labyrinten. Det er ikke en kat. Nå, der kan den. Hej, Kitty. Er den ikke sød? Jo. Nå, Kitty. Hvordan er det nu, man laver katterne? Se, der en siger, for den ser at spise en fisk. Nej, ikke med de der fisk. Uden brænde. Nej, du skal få den... Nej, det er ikke sådan, man gør, Magnus. Man skal få den hen til sig. Gør det. Magnus, man skal være helt rolig at gøre det. Bare stå helt stille, sådan de tror, du er et træ. Det er sådan, jeg plejede at gøre. Det er sådan, jeg fik Kitty. Prøv lige at gøre det med mig. Undskyld, men det er altså den her. Kan det blive godt for mig? Undskyld mig. Nu... Nej, ikke sluk. Du så ikke sluk. Jeg synes bare lige dernede. Undskyld, vi spiller bare lige Minecraft. Det er det bedste spil i verden. Nej. Okay, det er ticket. Godt, kan du ikke gøre det for mig? Hvorfor?
Jeg kan ikke finde ud af det. Okay, du skal bare stå helt stille og slippe den der. Og så sæt den ned på en blok, så lige pludselig så kommer den. Du gør den lige bange. Der pegede de så. Magnus, prøv lige at Der være kom en helt baby. rolig. Nej, vær helt rolig her. Nej, ikke gør det der. Så. Den er nemlig lukket hen. De bliver lukket af den her. Det kan den ikke. Hvordan fik du din så? Jeg har gjort det med en helt almindelig fisk. Hvad laver Kitty der? Kitty, hun kan jo ikke finde på andet end bare at være der. Jeg er sikker på, at det var en fisk. Hvad? Jeg er du sikker på, at det var en fisk? Ja, en fisk. Det er ikke noget kød. Jeg er sikker på, at det er en fisk. Bare vær helt rolig. Så kommer den over. Nej, ikke gå. Vær helt rolig med en fisk. Kan du ikke godt? Skal den ikke pille noget? Hvorfor slår du den? Fordi jeg hader den. Desværre, vi kan ikke bruge den til noget. Vi kan ikke. Men det er en snydesøver, det her, Gustav. Hvad? Jeg kan ikke lide Ej, snydesøver. kig her. Nej. Hvis du godt vil på YouTube lige nu? Nej. Er der kamera på? Ja. Lad mig få hende. Jeg fandt den. Så jeg kommer ind på YouTube, eller hvad? Ja. Jeg vil bare give den til Emma. Undskyld, vi skal lige nu. Hun er Kitty. Hvad? Så hvorfor vi skal? Har du slukket for optagelsen? Gør det. Du bliver bare lige med. Vi er lige nødt til at slukke. Ses! Undskyld, det er bare lidt svært.